Først så skal vi have tændt for selve vågeren. Så gør man ved at holde knappen inde i 12 sekunder. Venlig ved. Sådan. Så kommer der lys i den. Så skal vi have tændt selve enheden. Så gør du også ved at holde knappen inde et par sekunder. Sådan der. Og så venter vi indtil den er klar. Der kan godt lige gå et minut eller to. Sådan, så er vi klar til at gå i gang. Så skal vi have valgt et job. Og normalt vil man vælge, hvis man har et job, man er i gang med, så vil man bare vælge fortsæt med det job, jeg var i gang med før. Og det skal vi også her, fordi vi har været i gang med Bjergå. Så der skal du bare vælge hernede. Vælge næste, fordi den står til at fortsætte med samme job. Men inden vi kan gå i gang med jobbet, så skal vi have sat noget præcision på, fordi der heroppe i displayet kan man se det lille sigtekorn, der sidder. Der signalerer, at vi ikke har nogen særlig god nøjagtighed på lige nu. Øverst i venstre hjørne. Øverst i venstre hjørne. Så vi skal trykke på den med den lille spids, en lille pen. Og så skal vi have startet for det, der hedder Start RTK Streaming, så den opretter forbindelse til Leica. Nederst i venstre hjørne. Ja. Så skulle den gerne lave en nøjagtighed, der er til at arbejde med. Det gør den også. Og det kan vi se Nederst. ved at i den grå linje, som vi kan se lige over de røde felter, der kan man se, at der nu er en nøjagtighed på 0,01 meter i alle tre felter, i stedet for at den stod på 2 meter eller 3 meter. Ja. Og vi kan også se det på, at det lille tegn op i venstre hjørne, øverst venstre hjørne, er gået fra at være et stort sigtekorn til et lille sigtekorn. Så er der nogle andre vigtige ting i forhold til den øverste linje med de små ikoner. Det er blandt andet, at vi herover til i midten cirka har et ikon, der viser, at der er kontakt via Bluetooth op til roveren, som er vores den, der måler og sender GPS-signalet. Og at vi har radiokontakt til telefonnettet, GSM-nettet, som er en del af det, der giver os vores nøjagtighed i feltet ved siden af. Og ved siden af telefonnettet har vi antallet af satellitter, vi har forbindelse til lige nu, og hvilke systemer vi kører på. Der skal altså minimum være 3 satellitter for at vi kan opnå en nøjagtighed, der er til at arbejde med. Og lige nu har vi 17 henholdsvis 11 for de to systemer, den åbenbart kører med. Ja. Så skal vi i princippet i gang med, eller nu kan vi i princippet gå i gang med at arbejde. Så vi skal ind og finde ud af, hvad for et program vi gerne vil bruge. Så jeps. Og vi skal til at opmåle nogle punkter. Så derfor trykker Lise på opmål. Sådan der. Så har vi nogle punkter oppe i toppen. Det her punkt hedder lige nu i rubrikken punkt ID, der hedder den GP S0003. Det kan man selv gå ind og ændre ved at trykke på den. Og slette det med slettetasten. Og der. Den lille sorte lige under den røde returtast. Og gå herned nederst i displayet og vælge bogstaverne. Og kalde det navn, man ønsker at kalde det. Det kunne være punkt 1. Man kunne med fordel have navngivet punkterne hjemmefra, eller man kan få et andet tastatur til. Ja. Men vi klarer os lige med det her. Det må du. Det kan faktisk godt være, at det der er hurtigt at gøre med tasterne. Det kan vi lige prøve bagefter. Michael siger det lige tosset, om man bruger tasterne eller det der. Men når der ikke er så mange punkter, er det fint nok. Og så punkt 1. Det må man kunne gøre sådan. Sådan der.
så kan man sådan set gå i gang med at måle. Skal du lige trykke OK, så vidt jeg husker. Sådan der. Så kan man udover at se punktets navn og hvor det ligger henne og data på selve punktet, kan man trykke på det lille grå felt øverst oppe i venstre hjørne, der hedder kort ved siden af survey. Der kan man sådan set se sine GPS-punkter, når man har afsat dem. Og man vil, hvis man henter de korrekte data ind, også kunne få et baggrundskort med kort over det område, man står i. Det har vi så ikke i det her tilfælde. Men nu er vi klar til at finde et punkt og måle det. Hvis du lige prøver at gå tilbage igen ved at trykke på survey, så kan man også se en anden vigtig detalje, at antennehøjden står på 2 meter. Og hvis vi lige kigger, så har vi sat vågeren på 2 meter også, og det kan man se, hvis Michael han lige går tæt på. Hvor høj er Michael? 1,79. Ja, og det er meget vigtigt, at den har gået ind i den samme højde, som vi nu har stillet den der. Der er 2 forskellige højder, man kan stille den i, og det skal man så sørge for, at det er afstemt. Så vil vi prøve at måle et punkt. Men for at vi kan måle et punkt, der er nøjagtigt, så skal man også samtidig være opmærksom på, at der sidder en libelle herovre. Og den skal selvfølgelig være centreret. Så helt almindelig stokkelibelle, og den er lidt svær at se på kameraet, men ja. Alarm til dem, der sidder på vores stadier, ellers så nu prøver jeg at zoome lidt med det her lidt elendige kamera. Hvad det være. Men fungerer på samme måde. Når den er centreret, trykker vi mål. Det kan vi enten gøre ved at trykke direkte på mål hernede med den lille pen, eller man kan bruge OK, som fungerer som den forlængelse af selve det felt, der sidder der generelt. Sådan, så har vi målt vores første punkt, og kan måle et punkt mere, hvis det er det, vi har behov for, eller vi kan nøjes med det ene punkt. Vi kunne for eksempel måle langs med de stokke, vi har stillet vinkelret på vandløbet. Det gælder om at have en rolig hånd. Det kan man ikke rigtig se på videoklippet her, men Lise venter til, at hun kan se, at at punktet bliver stabil. Og så har hun indmålt det. Sådan, så kan vi måle det næste. Der er meget vand i. Forsøger igen. Først prøver Lise at få stokken til at holde lige. Det er ikke så nemt her på skråningen og den bløde bund. Og så forsøger hun at få GPS'en til at justere ind. Så blev der målt endnu et på. Så kan vi også finde punkterne igen. Det kan vi gøre ved at skal vi se, stop, kan. Gå op i tilbagefeltet heroppe i højre hjørne, øverst. Der kan man også trykke der. Det kan man, ja. Man kan også trykke tilbage hernede på tilbagetasten, den har samme funktion. Så kan vi vælge den, der hedder afsætning. I venstre i foroven. I midten af skærmen. Og her vælger vi, hvilket job der er, vi gerne vil afsætte. Der vil vi ind og finde det job, der hedder Bjerge Å, fordi det er det, vi har beskæftiget os med. Trykket OK. Sådan. Og OK. Sådan. Så kan vi se, lige nu kan vi se, at den rent faktisk står i samme punkt, som vi fandt før. Det bliver vist ved, at den her laver et sigtekorn, kan vi kalde det, og viser, hvor vi har vores Stadia rover. Den befinder sig henne i forhold til det punkt, vi skal finde. Men hvis Lise prøver at flytte den, så kan man se, at tallene ændrer sig på skærmen. Og det er ret svært at se på grund af mobiltelefonens kameras nøjagtighed, men det gør de altså. Man kan se, at tallene bliver anderledes, men man kan ikke se, hvad tallene er. Prøv at finde det punkt deroppe.
Så vi går op og prøver at finde... Men for at finde det næste punkt, så skal vi skifte til det punkt, vi gerne vil finde. Ja. Det gør man heroppe i... For vi Den vil gerne lille finde kasse. punkt. Finde punkt 2 her. Og ned og trykke OK. Sådan. Så er det punkt 2, der er afsat. Den fortæller os nu, at vi er næsten 3 meter fra i den ene retning, og omkring 1,5 meter fra i den anden retning, og cirka 1 meter fra i den tredje retning, nemlig højden, og det passer jo meget godt. Så der står, at vi skal 1 meter opad i hvert fald. Nu ved vi jo, hvor punktet er i forvejen, og det er nemt, fordi der står en stok, men der kunne lige så godt have ligget en lille pæl nede i jorden med en markering, eller et markeringssøm, eller værre endnu, en plante i vandløbet, som vi ikke lige kunne genfinde. Præcis. Og på et eller andet tidspunkt er den utrolig tæt på. Den er allerede nu inden for... Den er inde på det acceptable i hvert fald. Den er inden for mindre end en centimeters nøjagtighed i den ene retning, og omkring en centimeter i de to andre retninger. Så det må være godt, og højden kan den alligevel ikke finde i mere end en centimeters nøjagtighed. Så selvom vi er på overfladen, og højden burde være den samme, så siger den lige nu, at der er en centimeters forskel. Det er ikke et nivellerinstrument. Nej. Punkt Så afsat. det var sessionen. Det her, det var holdet. Tak for den gang.